velkommen til Pias Creative Corner. Jeg hedder Pia, og det her skal handle om dammepainting. Det her, det er del 2 af det her med at starte billedet op. Den første del, jeg har lavet, og jeg har ikke kaldt dem del 1 og del 2, men det er lidt, for de hænger lidt sammen. Det er samme billede. Så del 1, der har jeg lavet, og det handlede om, hvordan alle de her forberedelser jeg gør, både med selve setup'et og med kit op. Eller at putte sten i bøtter og sådan lidt sætte labels på alle de her ting. Anden del her, der vil jeg sådan helt tale både overordnet, men også vise helt konkret, hvordan jeg gør, når jeg starter et billede op. Og det er bare, jeg viser mine arbejdsgange, og så kan man lade sig inspirere af det. Og man kan tænke, ej, det er simpelthen for omstændigt, det kan jeg ikke håndtere. Eller det er lige mig, det er lige sådan der, jeg godt vil have det. Jeg tror, der er lige så mange måder at arbejde med et billede på, som der er diamond painter. Diamond painting, hvis du er helt ny inden for den her hobby, så velkommen til. Jeg håber, at du, når du har set den her video, vil tænke, det her, det er lige noget for mig. Diamond painting billeder, dem kan man få i alle prisklasser, og du kan købe dem alle steder, skulle jeg til at sige, efterhånden. Jeg vil selvfølgelig opfordre til, at du sørger for, at du køber det fra butikker eller fra online shops, hvor det er nogen, der har en licenskontrakt eller sælger billeder, som der ikke er licens på. Det vil sige nogen, der er på det, der hedder public domains. Og det er så nogen, der, hvor man kan sige, dem, der har lavet dem, ligesom har lagt dem ud til alles gavn. Og det kan også være, det er der også nogle af de billeder, der ligger på nettet, af de billige, som kommer derfra. Men der ligger desværre også rigtig, rigtig mange, som er rent piratkopier, desværre. Men jeg vil sige, at hvis du følger mig og min kanal her, abonnerer på den, jamen de billeder, der ikke, der kan godt være, der snitter i den gamle, i arkivet ligger nogen, du kan finde, som der måske er nogen, der ikke er licens på. Men ellers vil jeg sige, at 99,9% af alle de billeder, der er på den her kanal, der er licens på. Jeg laver i hvert fald ikke nogen nye billeder, kan man sige, hvor der ikke er licens på. Så der er kontrakt, og de er legally licensed, som det hedder på engelsk, alle de billeder, der er. Jeg har lavet nogle videoer i starten, hvor jeg viste nogle af de første billeder, jeg lavede. Og det er fra Wish, og der er helt sikkert ikke. De er helt sikkert piratkopier. Men jeg tror, du skal lede lidt. så det er ikke nogen, der ligger lige for. Lad os bare sige billedet. Okay. Billedet her er fra Oloa, og det er en fransk kanadisk virksomhed, som sælger både fra Frankrig og Canada, og hvilket er en kæmpe, kæmpe fordel, både for dem, der bor i Amerika, og for os, der bor i Europa, eller inden for EU, fordi så kan vi få billeder til en forholdsvis ordentlig pris eller billig pris, og vi skal ikke betale en masse ekstra udgifter for at få det indenlands, kan man sige, fordi vi køber inden for EU. Så, billedet her med rundesten, og det er 70x50. Det betyder, at når jeg tænder for denne her, så vil I næsten kunne fornemme, at det kan være inden for min lysplade, som er en A2. Og det er en bekvemmelig måde. Altså, jeg kan jo godt lide at tape mit billede fast, og det kan jeg gøre her på lyspladen uden nogen problemer. Så det vil jeg starte med at gøre. Jeg bruger malertape, og jeg bruger faktisk den gode. Og det er simpelthen fordi den gode er den, der holder bedst, men også sætter færrest mærker. Det er jo ikke altid, det betyder noget for folk, men det betyder noget for mig. Jeg må indrømme, jeg har ikke særlig meget lyst til. Og skal sidde og vaske mine lysplader af, hver gang jeg har brugt dem, og skifter rundt på tingene. Så jeg tror, jeg sætter den her op først. Og grunden til, at jeg siger det på den måde, det er fordi, at der er nogle ting, jeg gør, inden at jeg sådan sætter det rigtig fast. Men hele mit setup jo er skråtstillet, så har jeg lidt brug for at sætte tingene fast her. Så jeg har sat i den anden video, washi tape på her rundt. Jeg sætter sådan nogle coverpapir på her. Jeg sætter jeg to rækker, og det tror jeg vil gøre med det samme. I hvert fald sætte den nederste række. Og så skal jeg lige tjekke, inden jeg får dækket det hele til,
om jeg kan bruge min lineal. Det kunne jeg egentlig også godt gøre nu. Skal vi se her. Fordi jeg har nemlig sådan en lineal her. Og jeg skal lige have nogle briller på. Nej, jeg tror faktisk, jeg sætter det her først, fordi så kan jeg ved, at jeg får et problem. Jeg skal bare lige måle noget. Så skal jeg den der. Og mine coverpapirer her, dem køber jeg altså på Wish. Som regel bestiller dem, så jeg har hele tiden har nogen. Skal se. Og jeg er en lille smule omhyggelig med. Papiret her, med at lægge det her sådan i forhold til linjerne nu her, fordi så behøver jeg ikke gøre det senere. Og det er fordi, jeg bliver sådan meget, hvad skal man sige, hvis ikke jeg gør det, så hvis nu jeg bare sådan sløser lidt med det, så har jeg altså nogle gange fået lavet det sådan lidt skævt, man skal sige. Og det er helt sikkert min hjerne, der jeg har det dårligt med det, fordi der er ikke sådan noget, altså det er ikke sådan, så de skader ikke billedet eller noget, det er bare mig, der ikke har det godt med det. Så bliver jeg irriteret. Så bliver der uro, eller hvad hedder det. Så bliver der støj på rækkerne. Så. Og så gør jeg sådan her. Og grunden til, at jeg sådan lige vender den her, det er simpelthen fordi, at nogle gange, så er der ikke fordi, der er meget forskel, men der kan godt være en lille smule forskel på, hvor nemt de slipper. Og den ene tid, der slipper de lidt nemmere, end de gør på den anden side. Og så skal vi lige se her, om de rent faktisk passer. Det kunne være lidt fantastisk, hvis de gjorde, og det gør den faktisk. Så det vil jeg gøre, når jeg gør sådan her. Altså det, der er med den her lineal, det hedder sådan en, folk kalder det en mesh ruler. Og mesh, det har lidt at gøre med det her net, det ligesom ser ud, som om det er. Men det, der er i det, det er, at når jeg bruger den, så kan jeg altså sætte stenene på en helt anden måde, end jeg ellers kan selv. Og det betyder bare, at de bliver sat mere lige. Alle sammen. Ikke kun nogle af dem, men alle sammen. Så gør vi lige sådan her. Så skal jeg lige bukke den her. Så bukker jeg op. Og så har jeg mit andet. Nummer 2 redskab. Som er mine antislipmåtter. Og den bruger jeg primært. Her med de her, der bruger jeg primært til at holde på plastikken. Nogle gange bruger jeg dem også til at hjælpe mig til at holde plastik på den anden side. Eller til at holde barnet. Eller op at holde på barnet. Men lige det her, der tror jeg, hvis jeg holder den, bliver brugt til at holde plastikken. Sådan der. Okay. Og så rykker jeg det lige en tand ned. Jeg skal lige have det. Det her, det er lige så meget for, at jeg ikke skal sidde og række for meget. Altså, jeg ved. Når nu man har noget med sin krop, så er det rigtig, rigtig fornuftigt, at man får sat tingene, så at det tager mest muligt hensyn til, at man sidder behageligt, og man ikke skal overstrække for at nå tingene. Sådan der, og den der. Sådan der. Og det her, det er altså langt fra alle, der gør det. Men jeg kan godt lide det her på den måde, skulle jeg sige, så gjorde jeg det ikke. Nogle måder, jeg nogle gange arbejder på, det er lidt forskelligt, og det indrømmer jeg gerne. Og det kommer sådan lidt an på, hvordan
både mit setup er, og temperamentet er den dag, og sådan noget. Men nogle gange, så har jeg det bedst med, at, at bordet, eller hvad skal man sige, den her plade her, at den er sådan så, at de her, de ligger så langt inden som muligt. Sådan så, at jeg ikke, altså fordi det, der godt kan ske, hvis de kommer for langt herud, så svupper de ligesom her. Så giver de ligesom slip her, men hvis jeg ligesom trækker dem ind her, så lægger de sig næsten selv. Så, og fordi at jeg nu har sådan en lineal her, så gør det også bare, at jeg kan arbejde en lille smule højere op, end jeg måske ellers ville. Men igen, det er noget, som jeg nogle gange rejusterer. Fordi så når jeg kommer i gang med at arbejde med mit billede, så finder jeg, at det er ikke helt alligevel sådan, jeg gerne vil have det. Nu skal jeg se, hvor mange har jeg her. Jeg tror også, jeg har sat et sæt. Så må vi på begge sider, hvis de ellers kan have til det. De her antislipmåtter er nogle, jeg bestiller på Wish også. Og de bliver altså mere med tiden. Jeg vasker dem. Jeg vasker med vand, lunkenvand hedder det. Så gnider jeg bare sådan ind til de rene, fri for støv og snavs og hvad der ellers kan være på dem. Og så bliver de sådan lige dryptørre på dem, og jeg lige sådan vifter dem rene på. Lige rene forårsskydende vand, så bliver de bare sådan lige, siger sådan. Og så, så putter jeg de her plastik på igen. Plastikken plejer jeg at vaske også med sæbe. Almindelig håndsæbe, og det er simpelthen for at fjerne det fedt og snavs, der måtte være på den, fordi jeg putter det beskidte på, kan man sige. På et eller andet tidspunkt, så bliver de her sværere og sværere at gøre rent, de bliver mere og mere vanskelige at håndtere, de bliver mere og mere møre i det. Der er mange ting, der sådan kommer efterhånden, synes jeg. Og når det sådan sker, så skifter jeg simpelthen. Så bruger jeg bare noget nye, og så bliver det smidt ud. Men de holder lang tid, vil jeg så sige. Og de kan holde længe. Så længe jeg bare kan få dem af den der plastik, og det kan godt være lidt besværligt engang med dem. Men så længe jeg kan få dem af plastik, så kan jeg bruge dem her indenunder. Så skal vi lige have til at komme med her. Så kan jeg bruge dem her indenunder på det her. Men det her ude kan godt være sådan, det kræver lidt mere friske. Fordi de skal kunne holde på noget. De her skal også holde, men ikke helt på samme måde. Så sådan der så mit setup umiddelbart ud. Når det kommer til selve, hvordan er det her. Inden jeg går videre, så skal jeg lige se. Jeg har til det her billede her, der kunne jeg forestille mig. Jeg ved, at de her er rigtig gode til runde sten. Jeg ved, den her del er over Lores egne bakker, så det kunne også være at prøve den. Og ellers så har jeg også selvfølgelig min mølle med et bakke. Dem lægger jeg lige her. Jeg har de her to pinde, og der tror jeg til mig, det er dem her, jeg bruger. Det er to af mine yndlingspinde. Det er den første, jeg købte. Det her, det er en af de seneste, jeg har købt. Købte den efteråret sidste år, og jeg er helt dårlig med den. Det blev hurtigt en af mine yndlingspinde, og jeg tænker, i forhold til det her billede, jeg skal lave, så giver det rigtig god mening. Det er selve de her, der sidder heroppe, som er de brede hoveder. Det er det, der hedder multiplacer. Dem her, jeg har her, har jeg købt på Amazon. Og det kan man være sådan lidt mere eller mindre heldig til, om man får købt nogen. De kan godt være, de er lidt bredere. De her op ind. End denne her, for eksempel. Så tager de her to. Nu er der nemlig, voksen begge to. Skulle det gerne være muligt der? Altså, at man kan se, at denne her er meget tyndere, end den der er. Men til gengæld vil jeg sige, at i forhold til at arbejde, hvis når jeg skal arbejde med den der linealen, så vil jeg faktisk foretrække at bruge de her, fordi de er lidt tykkere i det, og lidt mere robuste, synes jeg. Det virker sådan lidt mere, som om de kan holde til noget, hvor de andre måske kan være sådan lidt mere Dem kan jeg til gengæld godt lide at bruge til de firkantede, så på den måde, så giver det hele rigtig god mening. Jeg bruger lyserød voks i de her. Og
Jeg bruger en pincet til at fjerne voksen her. Det er der nogen, der siger til mig, at jeg ikke må, og det har jeg altså aldrig hørt før. Men, og så tænkte jeg, det har jeg ikke noget at gøre ved, fordi nu har jeg altså gjort det gået hvor lang tid. Så, og jeg vil sige, mine multiplacer har ikke på den måde lidt, altså lidt nød over det. Jeg kan godt se, at en af mine singleplacer kan blive lidt slidt af det. Altså, de her nede. Og jeg vil sige generelt, hvis jeg skal skifte, altså skal ofre på noget næste gang, så har jeg tænkt mig at købe et sæt mere af singleplacerne fra DAC, næste gang jeg køber et billede. Og så håber jeg selvfølgelig håber på, at det er tilgængeligt. Ja, klart, ja. Nu er de tomme mange sammen, og det skal fyldes op. Og måden jeg gør det på, det er simpelthen bare at trykke ned i. Og det er meget nemt med denne her, fordi den er nu ikke så stor. Men den anden, hvor der også, kan man sige, med hjerte. Det er de her hjerte, jeg kan bruge det. Det her, det er de hjerter, man får med, når man køber Diamond Art Club billeder. Jeg kan faktisk ikke engang huske, hvad jeg fik med fra OLO. Jeg tror faktisk, jeg får blå derfra. Rulleblå, tror jeg. Sådan der. Og så vil jeg sige, den kan ikke rigtig være der, sådan rent størrelsesmæssigt. Men det jeg gør, det er, at jeg tager lidt over halvdelen. Men stadigvæk så langt ud siden som muligt. Lidt over halvdelen ud siden. Og så vender jeg den rundt. Og så tager jeg lidt under halvdelen. Lidt over, lidt under. Og så passer det med, at de sådan set mødes på midten herinde. Eller ikke på midten, men så bliver det sådan nogenlunde ligeligt. Jeg vil sige, erfaringsmæssigt, så bruger jeg mest enderne. Så dem her, der tror jeg lige, jeg smider ud. Jeg gemmer det ikke, jeg smelter det ikke om, eller noget som helst, det her voks her. Altså mit, det bliver bare smidt ud. Men jeg ved, der er folk, der gemmer det, og genbruger det, og både smelter det om, og altså sådan noget, men det gør jeg altså ikke. Ja, denne her, her, det er fra tandstikker. Der var på et tidspunkt, hvor jeg, hvor der er nogle mærker, der altid sender sådan en plastikting med. Og man siger, hvis du først har en, og det kun er dig, der bruger den, jamen, så kan man jo godt genbruge den samme. Jeg ved, der er nogen, der gør det, men jeg lægger ikke brugte tandstikker ned i min, altså. Jeg bruger dem ikke sådan flere gange. Hvis jeg først har brugt en tandstik, så og jeg er færdig med den, så smider den ud, og så tager jeg en ny. Så jeg havde lige sådan nogle her i overskud, og der synes jeg altså, at de her, det er perfekt til at gemme sådan noget voks i. I Gludots, der bruger jeg de her to mærker. Det er begge to, nogle jeg har købt på Amazon. Den amerikanske er den, jeg er mest glad for. Denne her har været et alternativ, som jeg er sådan semi-ok med. Det, jeg synes, der er med den her, det er, at den er lidt tyk, så jeg bruger den mest i der, hvor jeg har hoveder, der har sådan en lidt dybere brønd, når man skal sige, hvor det kommer til sin rette. Fordi de andre hoveder, og det vil sige faktisk med Diamond Art Clubs hoveder, kan jeg godt bruge den der lidt tykke. Og så gør jeg egentlig det. Nu den her, den er meget dyb, vil jeg sige. Så der putter jeg, tror jeg, putter to i. Men ellers, så putter jeg bare en i. Fordi her, der kunne godt have været tre, ikke? Så hvis, man kan sige, hvis der kan være to, så kommer jeg en i. Og det er simpelthen fordi, at de vokser en lille smule, når de bliver brugt, de her glue dots. Altså simpelthen, de giver sig lidt, ikke? Så lægger jeg den her. Og det er derfor, jeg har en plade under min lysplade. Det er fordi, jeg har det med at lægge ting rundt omkring. Så den her.
Sådan der. Så er jeg sådan set ved at være klar til at, skal vi komme de her rigtig her, lægger jeg de her væk. Og det er sådan også det, der gør mig, fordi jeg faktisk jo sidder to steder og laver det, så der er nogle ting, jeg skal have med frem og tilbage, og så er der nogle ting, jeg kan lade blive, hvor de er. Så se denne her. Og så i den første forberedelsesvideo, der lavede jeg alle de her forberedende øvelser til og med farverne her. Så her er alle farverne. Og nogle gange så sorterer jeg de her efter farver, og nogle gange sorterer jeg dem efter symboler. Men jeg gør det først efter et stykke tid, for det kommer lidt an på, hvordan jeg arbejder med det. Nogle gange gør det mig noget, og nogle gange gør det mig ikke noget. Skal vi se. Dem her, der er lidt statiske, kan jeg se på stenen her. Så var der ikke, der hældte dem op. Jeg kan bare se nu her, når jeg hælder op, at de sidder på kanten. Så hælder jeg nogle af dem her. Det jeg har med de her, og det var sådan en ting, som jeg husker, da jeg fik præsenteret det her med tumblark første gang, og jeg tænkte, okay, helt fantastisk. Så regnede jeg med, at de virkede lige så snart, når jeg kom dem i. Det gør de altså ikke. Men de virker, når man begynder at arbejde med stenen, og den her bevægelse med, at man hælder op og ned og ryster rundt med bøtten her, så kommer det altså helt af sig selv. Så begynder de at blive mindre og mindre statiske, og til sidst er der slet ingenting i dem overhovedet. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, ja, det husker jeg ikke. På sådan en, ja, der er den 8 høj, og det vil sige, at jeg... Ja, og nu det her er en 10. Så jeg kunne egentlig godt tage en 8. Jeg har en 8 placer, multiplacer, og bruge den. Og så vil jeg vide, at det, når jeg fylder den, så... så har jeg maks i højden. Men på den anden side kan man så også sige, at jeg kommer måske også til at gøre det i bredden, og der er det jo ikke altid det kun 8. Der kan det jo også godt være. Der kan det jo både være 10 og 12 eller muligt. Så nu skal vi lige se, fordi for at I kan se, hvad jeg laver, så trækker jeg lige lidt tættere på. Og forhåbentlig uden at I får prikket øjnene ud. Så jeg prøver selvfølgelig at sætte de sten, som altså passer an til. Det kan jeg sådan gøre det. Og vi må undskylde meget, hvis det ryster. Men det er fordi, at jeg skal sådan lige, jeg skal lige rykke lidt i de her sten her. Det jeg gør, det er, at jeg stenene passer ikke sådan 100%, når man sætter dem. Så jeg rykker altid en lille smule i dem, når jeg sætter dem. Fordi jeg vil rigtig gerne have, at de... giver sådan et kvæs, man måske kan høre. Fordi det er sådan en god måde for mig at få bekræftet, at stenene kommer på plads. Nu bruger jeg ikke tid på at vise hele processen. Hvis du vil se meget mere omkring, hvordan jeg arbejder med det her, også hvordan jeg tager den af og sådan noget, så kan jeg kun opfordre dig til at komme på mine streams. Jeg arbejder formentlig med det her hele februar, hele marts måned, og måske også noget april. Men i hvert fald i hele februar, men i hvert fald hele marts måned, vil jeg arbejde med det her billede, og der vil linealen også være en del af det, og du vil kunne se det. Jeg streamer hver torsdag og fredag,
var klokken 8, og om søndagen, der streamer jeg klokken 15-16 på dansk, og ellers resten af tiden foregår det på engelsk fra 16-19. Og jeg vil sige, i hvert fald, jeg gør gerne det, når jeg starter et nyt billede op, at så er det det, jeg laver på mine streams allermest. Og søndag helt sikkert. Min rutine på mine streams er gerne, at jeg starter op med at lave diamond painting, og så kan det godt være, fordi mit hoved og min krop og det hele bliver træt i løbet af streamen, og så jeg ikke bruger 4 timer på diamond painting, men så bruger jeg måske 2 timer på diamond painting, og så bruger jeg 2 timer på at farvelægge eller noget andet. Så kan man sige, hvorfor er det at bruge en lineal? Altså, hvad er det, linealen gør? Fordi det kan godt virke sådan lidt ekstra arbejde, eller man skal sige. Hov. Det er så det, der sker, når man lige har sat en ny glue dot i. Så er den simpelthen så frisk, så at den sætter sig fast på stenen og ikke vil slippe. Come on. Jeg skal bare lige have holdt stenen med. Sådan der. det den gør, det er, at alle rækkerne sidder simpelthen snorlige. Jeg kan godt sætte dem meget lige, vil jeg sige, i frihånd. Men jeg kommer aldrig til at kunne sætte alle rækker lige så lige, som den kan med en lineal. Det må jeg også bare sige. Det er sådan noget nærmest umuligt. Og jeg vil så også sige, at hvis ikke det er et billede, hvor der er meget konfetti i, så er det faktisk også en gave. Altså rent sådan, hvad skal man sige, også placeringsmæssigt, men også i forhold til, at hvis du har rigtig meget color blocking, og man kan bruge en lineal på det, så både sikrer du, at det kommer til at se rigtig pænt ud, men også, at det går lidt stærkere, fordi du skal ikke tænke så meget over det. Altså jeg er altid meget fokuseret, hvis jeg skal være sikker på, at det, jeg sætter, er snorlige, og det vil jeg rigtig gerne have. Nogle gange så kan jeg godt have den intention eller den hensigt, og når jeg så kommer lidt længere hen i forløbet, så bliver jeg sådan lidt mere ligeglad med det, fordi så bliver det sådan lidt mere, det for meget energi og for lidt udbytte eller sådan et eller andet, ikke? Altså, men og der må man bare sige, der holder jeg bedre gejsten oppe, når jeg har et lineal, fordi den sørger for ligesom den del af arbejdet. Og jeg kan se tydeligt forskel, men det er meget for min skyld, det er ikke så meget for andres skyld. Altså, fordi der, jeg tror ikke, der er nogen andre, der vil kigge på det eller lægge mærke til det. Det er primært fordi, at jeg selv går op i det og synes, at det ser sindssygt flot ud, når de er sat med lineal. Så, men jeg er glad for, at det var en del af det, for så kan I se, hvordan det, at man kan arbejde med det. Så det tror jeg vil være ordene med det her, fordi det er sådan, jeg arbejder. Nu har I set lidt om, hvordan hele forberedelsen med kit op og alt det der. Jeg har vist lidt omkring, med hvad det er for nogle penge, jeg bruger. Det her, det er faktisk en bakke fra Diamond Art Club, som jeg følger med der. Som jeg egentlig fandt ud af med det forrige runde billede med rundsten, og den er faktisk okay til de rundsten. Jeg har set lidt med min voks, hvad jeg arbejder med, min antislipmåtter, min kovpapir. Og grunden til, jeg tror lige, at jeg tager og zoomer jer ud en gang her. Grunden til, at... grunden til, at jeg bruger det her hvide kovpapir, det er simpelthen fordi, at jeg har det sådan meget med, at hvis ikke jeg ligesom bliver afgrænset i, hvad jeg har adgang til, så bliver min hjerne simpelthen overloadet, og så kan jeg slet ikke fokusere på den vej, jeg skal gå. Så bliver det sådan lidt, så kan jeg også lave noget i den side, jeg kan også lave noget i den side, altså. Og så bliver jeg hele tiden distraheret, og så bliver jeg sådan lidt, nej, så kan det også være lige meget, og går jeg videre til at lave noget helt fjerde. Så for ligesom at holde mig mentalt på banen, kan man sige, så har jeg altså valgt at bruge de her coverpapir til det. Når nu man har fyldt hele linealen her med sten, så vil jeg opfordre til
Jeg vil, for det første vil jeg sige, det, jeg synes ikke, det, hvis du er helt ny inde på diamond painting, så vil jeg ikke opfordre dig til, at du skal gøre det her som det første. Jeg tænker bare, at du skal finde ud af at købe et mindre billede, måske et på 30x30 eller 40x40, og se om det overhovedet er noget for dig. Hvis du har gjort det, og du ligesom tænker, det er helt sikkert noget for mig. Så jeg synes stadigvæk ikke, du skal gøre det. For det første, fordi det ikke er alle billeder, man kan bruge det her på, linjalen. Det er nogle billeder, man kan bruge det på, og man kan sige, at i forhold til udbyttet af det, kan jeg godt forstå det, man tænker, jamen, at det er for meget arbejde, og de får for lidt ud af det. Jeg er rigtig glad for det, når de billeder, hvor jeg får adgang til, at jeg kan bruge det. Og hvis ikke jeg kan, så er det bare også okay. Men det, man gør, når man ligesom fylder hele linjalen her ud med sten, det er, at jeg faktisk trykker dem ned en gang til. Det gør jeg med tommelfingeren, lige sådan, jeg vrikker lige i dem. Og nogle gange, så får de lige det her ekstra tryk, andre gange behøver de det, ikke? Så tager jeg ganske forsigtigt hernede i denne her ende, stille og roligt, og jeg holder faktisk på, nu er der jo ikke nogen sten på her, men så holder jeg stenene nede på linjalen, og så løfter jeg i linjalen og trykker en lille smule ned på stenene, så jeg er sikker på, at de bliver trykket igennem linjalen. Så det er ikke noget med bare at flå linjalen af, fordi så risikerer du, at du flår samtlige sten af også. Fordi det er de færreste af dem, lige meget hvor god kvalitet de har, så er det altså de færreste af dem, som passer så godt, så de bare lige, så du bare lige kan gøre det på den måde. Jeg kan mærke, at jeg skal sådan lige at trykke den her ned. Jeg har to af dem her, jeg tror, jeg skal tage den anden. Jeg har derinde. Den her er sådan en lille smule have, kan jeg se. Jeg skal vende den op. Det kan måske også være, jeg skal gøre det. Det her er en lang lineal, og det kan jeg godt til gengæld godt anbefale, hvis det er. Der findes også nogen, hvor der står, når de sælger dem, så står der, at kan bruges til DAC, eller er beregnet til DAC. Det er lidt et salgstricks, fordi det er ikke nogen garanti for, at de passer til alle DAC's billeder, eller Diamond Art Club's billeder. Det er bare så al min info. Så, god fornøjelse med Diamond Painting. Jeg går på, som sagt, torsdag og fredag på Twitch. Streamer jeg, og jeg er på om søndagen. Også på Twitch. Jeg er på YouTube med Pia's Creative Corner. Jeg er på Instagram, også med Pia's Creative Corner. Og du er velkommen til at kontakte mig på min Instagram-konto, hvis der du har nogle spørgsmål. Og du er også mere end velkommen til at komme til mine streams, uanset hvem du også går til at sige. Du behøver ikke at nødvendigvis skulle skrive noget. Du kan også bare lytte. Streamsene om torsdag og fredag er på engelsk. Det er bare lige til en orientering. Jeg håber, at du fik noget ud af denne her lille tur med at starte billedet op. Og mine små rutiner med, hvad jeg gør. Indtil vi ses igen. Pas godt på dig selv, på hinanden. Ha' det godt. Hej hej.